skal se, om vi kan finde et godt sted. Det her er lyden af første gang, min kæreste Malte og jeg hører vores kommende barns hjerte slå. Med den rytme bliver det hele pludselig meget virkeligt. Ja, det er højt. Er vi lige nu ved at blive en familie, frem for bare kærester? Og man kan sige, jeg ligger lige oven i nogle forskellige kar, og derfor ændrer det karakter. Som jeg ligger på briksen i jordmorklinikken med hans hånd i min, er det som om vores familiehistorier fletter sig sammen. Hans bliver min, og omvendt. Wow, tak. Og der beslutter jeg mig også for, at når det her lille liv kommer ud, så bliver jeg nødt til at lave den fortælling, du lytter til, færdig. Nemlig den om Malte, hans far Arne og farmor Lili, som også bliver en del af mit kommende barns historie. Skal jeg lige se en gang? Faktisk har jeg optaget på den siden 2013. Nej, det er ikke det. Næsten lige så længe, som Malte og jeg har været kærester. Og jeg har timevis af optagelser med Arne. Ham her. Men jeg står der her. Nå, det var bare noget, jeg fandt i en avis, jeg klippede ud. For smertelige erindringer synes at sive igennem generationer. Nå, det har ikke noget med det at gøre. De handler alle sammen om det, Arne sidder med her. Guldnede fotos, håndskrevne breve, officielle dokumenter, der tilsammen fortæller en vild historie om kærlighed, krig og løgne. Altså, han har ligesom slået med det her, siden jeg var 5 år gammel. Der har fyldt for Malte. Jeg kan ikke rigtig forestille mig ham uden. Og især Arne. Arnes besættelse, som vi kaldte det. Også længe inden jeg kom ind i familien. Det var en besættelse for ham til sidst at lede og finde og søge. En besættelse, der hænger sammen med spørgsmålet om, hvor godt vi egentlig kender vores forældre. Altså, jeg fatter stadigvæk ikke, at jeg kunne vokse op uden at vide noget som helst om min baggrund. Og hvad der er sket, før vi kom til. Jeg tror, der er sådan... I løbet af den her proces med det her et eller andet sted blevet bygget en... Måske ikke myte, men i hvert fald et mysterium, ikke? Hvem er denne, der engang har gjort min farmor gravid? Og som blandt mange andre ting er årsag til, at jeg sidder her i dag. Hvor svaret hænger sammen med en langt større historie. Hans mor skrev altså, når hun kommer hjem, klips af mig personligt. Om hvad skam og hemmeligheder gør ved en familie i flere generationer. Du har børn selv. Altså, det har jeg jo sagt flere gange. Så er det tændt her. Jeg tror, det giver bedst mening at starte med et af de første interviews, jeg lavede med Arne tilbage i 2013. Et interview om den dag, hvor den her historie på en eller anden måde starter. For få hemmeligheder var evigt. Men jeg tænker... Der er ofte et øjeblik, en bestemt begivenhed, hvor hemmeligheden slår sprækker. På at starte ligesom ved den der fætter-kusinefest. I Arnes tilfælde Ja. er det øjeblik en fætter-kusinefest i 93. Jamen, vi sidder bare der og snakker om gamle dage. Altså, vi kunne alle sammen huske julen. Der var vi alle sammen hjemme hos vores mormor. Arne er på det her tidspunkt 48 år gammel. Han er gift med min kærestes mor, Anne Mette. Og sammen har de 2 sønner, Mathias og så min kæreste, Malte. Altså, så det er sådan en ren nostalgi, ikke? Arne sidder altså der, imens det forsvinder fra sammenskudsfadene med kartoffelsalat og frikadeller. Øllerne bliver knappet op, og den kolde hvidvin bliver budt rundt. Så går jo knæveren der rundt omkring ved bordet, ikke? Og, Snakken går om familiekonstruktioner, og især fædre. ja, det er jo meget spændende at høre på, og så siger jeg bare impulsivt, jeg kunne så også godt tænke mig at finde ud af, hvem min rigtige far var. De ord får Arnes kusine til at stoppe helt op. Hun vender sig om imod ham. Så kigger hun på mig, som en mor kigger på sit åndssvage barn, ikke? Og siger, jamen, vi ved da alle sammen, at din far var en tysk soldat. Jeg blev fuldstændig målløs. Og
Det passer ikke. Det ville min mor, der har fortalt mig. Jeg har forsøgt flere gange, og så siger nej, det tror jeg da ikke på. Og så kalder hun på de andre Annelise. Annelise, hvem er Arnes far? Ja, det var en tysk soldat. Det er løgn, siger jeg så. Det ville hun da have fortalt mig. Altså, hvad... Arne er målløs, nærmest i chok. I alle hans 48 år har historien om hans far været forbudt område. Kun en enkelt gang har hans mor lukket en lille smule op. Kort fortalt, at det vist nok var en mand, der hed Karl, som hun mødte en tilfældig aften på en dansecafé. Og derudover har der kun været tavshed. Og så kommer det her, hvor det er lige pludselig... Altså, min mor bliver jo løgnagtig, ikke? Og hvad er meningen? Altså, jeg troede, jeg havde et nært, godt forhold til min mor, ikke? Hvor vi voksede op med at bede morgenbøn, ikke? Og vi skulle altid sige sandheden, ikke? Og jeg kendte ikke nogen mennesker, der var mere sandro end min mor. Altså, jeg kunne ikke forestille mig, at hun løg overhovedet. Altså, det var helt utænkeligt. Og så ja, det er svært. Da Arne går hjem fra festen den dag i oktober, er han rødglødende. Jeg tænker, hvad fanden bilder hun sig ind, ikke? Altså at holde mig hen med løgne i så mange år, ikke? Han stoler ikke helt på, hvad fætrene og kusinerne har sagt. Og det skal også vise sig, at de kender den rigtige historie. Og så... Det ved Arne bare ikke på det her tidspunkt. Venter jeg. Altså, jeg kunne gå hjem og skrive et brev med det samme. Men så havde jeg jo lært, at man skal styre sig, ikke tælle til 10. Så han slår koldt vand i blodet. Er det også grund til, at du ikke ringer til hende? Ja, men også fordi, hun skal ikke have lov til at tude sig ud af det. Derfor skriver jeg, og jeg vil gerne have et skriftligt svar. Du kan sige, det er ikke noget kort brev, men... Nej, det er godt nok ikke. 5 sider. Ja. Kan jeg få dig til at læse det op, Arne? Ja, det kan du godt. Og det er på de maskinskrevne sider, Kære mor, 31. december 1993. at Arne endelig konfronterer sin mor. Siden jeg var 8, har jeg vidst, at Børge Henrik Gabriel Nielsen ikke var min rigtige far, men kun min adoptivfar. Det var ikke dig, der fortalte det. Jeg måtte selv gætte mig til det. Der er nogle situationer, som du allerede ligesom har med dig fra da du er lille, hvor det ligesom går op for dig, at din stedfar ikke er din far. Jeg blev klar over, at det ikke var nogen tilfældighed, at skolens mødeprotokol skrev Arne Hansen kaldet Nielsen. Altså, jeg kommer i skole der den første skoledag. Vi møder så vores meget autoritære lærer, hr. Bjørnkjær. Han råber så op, en efter en, navn og fødselsdato og prikker os af. Og så er det først, at han kommer til en, der hedder Arne Hansen, at der ikke er nogen, der svarer. Og han gentager det. Og så efter en pause, så siger han, er der nogen, der hedder Arne? Ja, det gør jeg. Nå, hvornår er du født? Og så siger jeg min fødselsdato. Hvad hedder du så til efternavn? Jamen, jeg hedder Arne Nielsen. Og så skriver han det i protokollen. Åbenbart. Jeg ved ikke, hvad han skriver. Jeg kan bare se, at han skriver noget. Så er det jo bare, at jeg nogle tid efter, da jeg har lært at læse, der sneger jeg mig så til at fiske protokollen frem og kan se, at han har skrevet Arne Hansen, parentes, kaldet Nielsen. Jeg er altså officielt registreret som Arne Hansen. Hansen er din... Mors pigenavn. Du tror, du hedder Nielsen, Jeg hedder Nielsen, ja. fordi det hed din papfar. Ja, og jeg har aldrig hørt, at jeg skulle hedde Hansen. Det er sådan Arne som 8-årig opdager, at Børge Gabriel Nielsen, manden der derhjemme bliver kaldt far af Arne og hans 2 søskende, slet ikke har noget med ham at gøre. Så går familien lige pludselig i stykker, ikke? Der bliver skudt en kile ind. Og det mærkelige er, at vi aldrig snakkede om det indbyrdes. Aldrig. Men det er jo så noget, man i dag bliver behandlet for som traumer.
Men er det der, hvor det ligesom går op for dig? Der er noget her, der ikke hænger sammen. Ja, selvfølgelig. Men det er ikke noget, han overhovedet tager tale højt om. Det forholder sig sådan, at du altid har forstået at indgive os en angst for at stille disse naturlige spørgsmål. Vi har altid vidst, at det her var et tabu. Men en dag, han er 18 år, drister han sig alligevel til at spørge sin mor. En situation, han også beskriver i brevet. For 30 år siden, jeg tror jeg var omkring 18 år, var vi, dig og mig, cyklen på vej hjem fra Morbro på Vesterbro. Og jeg tog mod til mig og spurgte for første gang lige ud, hvem min far var. Det er første gang, du spørger hende? Ja, sådan direkte, ikke? Det var sommer og lunt, og jeg har sjældent set et uvejr komme hurtigere. Hun kunne ikke så godt slå mig, når vi kører der på cykel. Og så stiller jeg det spørgsmål sådan ret uskyldigt. Selv så jeg det så rasende, og jeg skal love for, at jeg blev fejret af banen af en orkan uden lige. Og så havde hun så fuldstændig rasende overfuser mig. Det skulle jeg ikke blande mig i. Væsede nærmest, ikke? Jeg blev fuldstændig stivnet over det der, ikke? Jeg forstår, at der dengang må være sket et eller andet for dig, der har været så grusomt, at kun tavshed og glemsel var tilbage som udveje. Tusinde tanker, jeg har gjort mig. Altså, hvad for nogle forestillinger gør du dig om, hvem din far er? Jamen, var der tale om voldtægt? Var han en bror eller et andet familiemedlem? På et tidspunkt tænkte jeg måske, at det var en af hendes brødre, der var far til mig, eller hendes stedfar, der var far til mig, eller sådan noget, ikke? Fordi du skriver det faktisk også i dit brev. Der skriver du, at du er bange for, om du er resultatet af en voldtægt eller et overgreb. Men er det tavsheden, der gør det? Eller hvor tror du, de idéer kommer fra? Jamen, de idéer dukker vel bare op, fordi hvorfor skal man hemmeligholde et faderskab? Hvis ikke det er voldtægt, så er det jo altså udtryk for en eller anden form for kærlighed, ikke? Den slags tanker, fantasier og forestillinger kører rundt hos Arne i mange år. Jeg var ked af, at du ikke har hjulpet mig ud af dette mørke for lang tid siden. Men med brevet her kræver han endelig svar. Jeg har aldrig følt andet, end at du har elsket mig, og det har betydet langt mere end uvidstheden omkring min gådefulde far. Men jeg er altså kommet dertil, at der ikke længere kan være nogen gyldig grund til at holde dette hemmelige hemmeligt. Det største problem for mig er simpelt. Hvem var min far? Hvis der er noget, jeg ønsker at vide, så er det bare det. Er det hårdt at læse? Ja, lidt. Arne sender brevet, og få dage efter dumper en kuvert ind af brevsprækken. Skal du også have mig læse i min mors brev? Eller Det vil jeg faktisk godt det var ikke det der. bede dig om. Der måske rummer svaret på det spørgsmål, han hele livet har haft. Hun skriver så her 5. januar 94. Kære Arne. Kære Arne, Jeg kender ingen, der som dig kan jeg kender bore efter ingen en som fortid dig, og der kan rødder, som bore ikke efter en gør fortid dig og rødder, som ikke gør hverken dig eller mig lykkeligere. Jeg skal måske lige sige, at det her ikke er Lillis stemme, men det er hendes ord. Guderne må vide, om du ikke kommer til at hade mig eller foragte, men det får briste eller bære. Det er bestemt ikke nogen Barbara Cartland-roman. Så lad mig begynde i, hedder det kronologisk orden. Og allerede her i starten advarer hun Arne. Historien her har intet at gøre med en lyserød kærlighedsroman. Jeg blev forlovet med Flemmings far, da jeg var godt 17 år, hvor vi bare gik ud sammen og dansede. Hun skriver, hvordan hun møder Ib, der bliver far til Arnes storebror Flemming. Vi havde det fint sammen, indtil jeg blev gravid. For det er starten på en kæde af begivenheder, der fører til mødet med Arnes far. Vores ægteskab holdt i 2 år. Så skarrede han ud med dans, druk og andre kvinder. Det blev så galt, at han skulle passe Flemming, mens jeg var på arbejde. Jeg løb hjem i min frokost, og der sad min dreng, tøjret til divaens endestykke op ad en hed kakkelovn, mens hans far var gået på druk. Så blev jeg skilt, og min mor rådede mig til at opsige min lejlighed. Så flyttede jeg hjem. Det er sådan Lillis liv ser ud i sensommeren 44. Hun er 21 år gammel,
Hun er fraskilt alenemor og eneforsørger og bor på lånt tid med sin lille søn. Og som om det ikke var nok, så gør tyskernes besættelse af Danmark og 2. verdenskrig i det hele taget det sværere og sværere for hende at forsørge sig selv. Så var det, jeg gjorde mit livs dumhed. Og det får hende til at træffe et valg, der ændrer hendes liv for altid. Min søster Inga fortalte, at man kunne få arbejde ved at skrælle kartofler for tyskerne på Jægersborg kaserne. Det var jeg ikke meget for, men hun sagde, du får ikke noget med dem at gøre. Man er bare i køkkenet, man tjener godt, og så kan du bedre sørge for Flemming. Og når man er ung, sulten og fryser, så var jeg jo ikke svær at overtale. Men det kom også til at koste mig de dyreste lærepenge i mit liv. Det er sådan Lili i 44 får arbejde som kartoffelskralderske hos det tyske ordenspoliti. En del af SS. Det var rigtigt nok, at man kun var i køkkenet ved de forbandede kartofler. Og dem, der var der ud over os, fik vi fortalt, var krigsfanger, der for at bevare livet måtte gøre tjeneste, i det her tilfælde med madlavning. Og det er her, mellem potter og pander, at hun møder ham. Alle Arnes spørgsmål drejer sig om. Der var en meget smuk jugoslav. Der var en meget smuk jugoslav. Der var en meget smuk jugoslav, der hed Karl. Ja, jeg ved det ikke. Jamen, det er jo bare fordi, altså, hun fordi hun aldrig har fortalt noget, og så lige pludselig skriver hun bare sådan lige ud af. Der var en meget smuk jugoslav, der hed Karl. Han var nøjagtigt lige så gammel som jeg, men han var ikke nazist, og det har jeg heller aldrig været. Men derfor var det dumt alligevel. Og endnu mere dumt at forelske sig i ham. Men jeg tror ikke, at man tænkte på dagen i morgen. Det er med de få ord, at Lili for første gang lukker op om fortiden. Han hed et mærkeligt efternavn med C. Og om Karl. Og han kom fra det nordlige Jugoslavien. Jeg mener at erindre, at byen hed sådan noget som Smelak. Og det staves sikkert ikke sådan, men lød sådan. Hvad de små brudstykker af information kommer til at betyde, aner Arne ikke på det her tidspunkt. Men det er noget af det eneste, han får. For hans mor fortæller, at Karl pludselig forsvandt i kaoset op til befrielsen. På det tidspunkt var jeg gravid med dig. Og hun ikke aner, hvad der er sket med ham bagefter. Det er nogle dårlige minder, jeg giver begge mine drenge om deres biologiske fædre. Derfor tror jeg, at det var bedre, at det var fortiet, for det gør ingen af os gladere. I har ikke selv valgt jeres forældre. Skylden er alene min. Alene min. Allerkærligst fra mor. Allerkærligst fra mor. Hvad føler du der, når du læser det her brev? Altså, jeg føler en hel masse. Det er du jo nok klar over, men det er jo svært at... Altså, jeg føler, at hun taler sandt og prøver på at huske alt, hvad hun kan huske. Men alligevel, så er jeg skeptisk. Hun har jo trods alt løjet over for mig i hele livet, ikke? Arne gør 2 ting efter at have læst brevet. Han begynder at bruge weekenderne på at gå i forskellige arkiver, i håbet om at finde noget, der kan bekræfte hans mors historie. Og fordi flere af de arkiver ligger i København, så bor jeg hos hende, og så snakker vi sammen hver gang. Forsøger han samtidig at få sin mor til at fortælle mere. Som regel om aftenen der, at efter at have spist, så hjælper jeg hende med opvasken, og så laver hun kaffe, og så sidder vi, ligesom vi sidder her nu, ikke? Hun sidder i sin stol og ryger en cerut, og så spørger jeg hende om nogle ting, ikke? Han var så uddannet konditor, og familien havde en konditorforretning i den by, han kom fra. Og så var det, hun kom i tanke om, at han manglede en finger. Men hun vidste ikke, om han havde mistet den i krigen, eller hvordan. Men hun sagde bare, at han var meget kærlig. Det var også dejligt. Han skulle altid røre ved en, sagde hun. Altså, når han snakkede med en, så lagde han hånden, ligesom dig. Så, altså, det havde jeg aldrig været bevidst om. Og så siger hun, ligesom du gør. En nifingret konditor
fra en by, der måske hedder Smelak, et sted i Jugoslavien. Det er de detaljer, Arne nu endelig har om den mand, han hele livet har undret sig over, hvem er. Men hvordan beskriver man et menneske? Hvem ligner han? Og så videre. Det fik jeg ikke noget svar på. Samtidig med, at Arne nu ved mere om den mand, der måske er hans far, er det omvendt, som om han slet ikke kender sin mor og hendes fortid. For selvom Lili nu har skrevet brevet og fortalt lidt mere til Arne, er der stadig masser af ting, hun ikke vil ud med. Og det handler især om, hvad der er sket med hende i de måneder, hvor hun var kærester med Karl. Altså fra efteråret 44 ind til foråret 45. Men via brudstykker, han får lukket ud af sin mor lidt efter lidt. Dokumenter, som han finder, og bøger, som han læser. Og så historier fra familiemedlemmer, der først falder mange år senere, begynder Arne at kunne stykke sammen, hvad der er sket med hans mor under befrielsen. I slutningen af januar, så bliver de tyske soldater, hun arbejder for, de bliver flyttet til Frimurlogen. Han finder ud af, at hans mor ikke bare har skrællet kartofler for tyskerne. Og der flyttede din mor med ind og boede der. Lili har boet på den tyske kaserne med Karl. Hvad, siger så? Men det er ikke noget, hun nogensinde selv fortæller. Det er noget, Arne får at vide af sin moster Inga efter sin mors død. Boede min mor i Frimurlogen? Ja, jeg var flere gange derhen med et brev fra mor til hende, at hun skulle komme hjem. Men altså Inga, hun siger jo så, jamen hun var jo så forelsket i ham, ikke? Så hun ville ikke flytte hjem. Så hun blev boende der, ikke? Hun var jo så forelsket, hun ville ikke væk fra ham. Så hun er blevet der, ikke? Lilis ophold på kasernen med Karl er på lånt tid. Og kort efter, midt i det ragnarok, der leder op til befrielsen, forsvinder Karl pludselig. Min far ser hun sidste gang, siger hun, et par dage før kapitulationen, eller lige op til kapitulationen. Sådan har jeg forstået det. Hun får så bare at vide af en af officererne, at der er en, der har set ham køre væk på bagsædet af en motorcykel. Og der er sådan andre rygter om, at han er blevet skudt. Men det er jo bare noget, min mor har hørt. Alligevel vælger Lili at blive på kasernen. Måske i håbet om, at Karl kommer tilbage. Og det får kæmpe konsekvenser for hende. Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og i Danmark har overgivet sig. Hvordan Lili har modtaget frihedsbudskabet, hvad hun har tænkt og følt, er svært at sige. Men jeg forestiller mig, at hun på befrielsesaftenen den 4. maj har ligget alene på det værelse, hun har delt med Karl. Fra Blejdomsvej nedenfor må hun have kunne høre den glæde og jubel, der lyder over hele København. Da gaderne fyldes af mennesker, der synger og fremmede pludselig krammer hinanden. Og nogen i ekstage indtager sporvognstagene for at lade Dannebrog blafre bag sig, imens de synger nationalsangen. Alt det må Lili have hørt, imens hun ligger der, gravid og ulykkelig, uden at vide, hvad der er sket med den mand, hun er forelsket i. Og så sker det, Lilis familie har frygtet. I nattens løb blev frihedsbevægelsens væbnede styrker alarmeret og indtog deres i forvejen bestemte poster. Straks kapitulationen kom, så blev Frimurlogen omringet af modstandsbevægelsen af BOPA. Alle, der er derinde, de bliver så undersøgt. Hvorfor er de der, hvad har de lavet osv. Derfor bliver Lili og flere af de andre køkkenpiger nu taget med af modstandsbevægelsen. Jeg ved ikke, om du har set nogle af de der optagelser fra datiden. Nu skal de høre, hvordan det lyder, når en stikker bliver ført til en af politistationerne. Her kommer de med ham. Der bliver kørt folk på åbne vogne rundt i byen, og folk står og spytter efter dem og sådan noget, ikke altså? Om der ligesom på optagelsen her har stået horder af vrede mennesker og råbt af dem, da de bliver kørt væk på den åbne lastbil,
er ikke noget, Lili nogensinde selv har fortalt. Heller ikke, om hun får hængt et skilt om halsen, der beskylder hende for at være nazist, landsforræder eller feltmadras. Og der bliver hun så hentet og flyttet til Palægade, hvor hun er i 3 døgn, sagde hun, ikke? Hvor modstandsbevægelsen åbenbart havde nogle lejligheder eller kontorer. Og der tilbragte hun flere dage, hvor de afhørte hende. Nu er mikrofonen inde et sådan sted. Det er en gymnastiksal. De sidder på skamler, og de ser meget triste ud. Og det er de også grund til. Om Lili kun fortæller om arbejdet i køkkenet, eller om hun også fortæller om Karl, aner Arne ikke. Der sidder jo mange kvinder herinde. Men flere piger og kvinder bliver her i befrielsesdagene interneret, fordi de har fraterniseret med fjenden. Altså været kærester med en tysk soldat. Hans mor skrev altså, når hun kommer hjem, klippes af mig personligt. Så det er derfor, de har sagt? Ja, jeg så med saksen til at klippe. Ja, der er en saks til. Har de alle sammen taget saksen? Nej, der er kun 2, der har sagt, så den ene, den klipper du altså ikke så godt. Myndigheder og modstandsbevægelse påstår, at det er for at passe på kvinderne. Går de så selv løs på hende, når hun nu Ja, kommer? vi er nogle forskellige kvinder, der gerne vil overfalde hende og give hende en klippe omgang. håret helt der? Ja, ja. Fordi der foregår overfald. En håb, der river tøjet af dem og klipper håret af dem, ikke? Hvor tøjet bliver revet af de såkaldte tyskertøser. Det er jo sket i mange byer. Og de bliver klippet eller kronravet og tvunget til at gå nøgne igennem gaderne. Men så kan vi jo altså vente og se en bevægelse senere om lidt. Ja, ja. Jeg ved jo ikke, om hun er blevet klippet. Det benægtede hun selv, at hun var blevet. Hvor de nu frihedskæmperne vil tage hende? Det har de sagt, og de har sagt, at vi må gerne gøre det ved hende. Lige meget, hvad Lili har sagt, og hvad hun har undladt. Om arbejdet på kasernen, om forholdet til Karl, og om det lille foster, der vokser i hendes mave. Så ender hun med at blive interneret i en fangelejr, imens det bliver afgjort, om hun skal dømmes som landsforræder. Lili bliver efter flere måneder løsladt, uden at være blevet dømt. Men da Arne her mange år efter endelig taler åbent med sin mor om fortiden, fortæller hun, at det slet ikke var månederne som indespærret, der var værst, men hvordan hun blev behandlet, da hun kom ud. Og så havde hun fortæller, at hun har været afhørt i Københavns Overpræsidium. Fordi hun her efter befrielsen er enlig, men gravid med Arne, bliver hun indkaldt til en afhøring hos de danske myndigheder. Altså, der dengang skulle være en faderskabssag. De vil nemlig fastslå, hvem der har far til Arne. Og hun fortæller, at det er den mest svinske behandling, hun nogensinde har været udsat for. De gik virkelig til stålet, altså, og vred armen om på hende for at få de oplysninger. Foregik samlejet på en trappeopgang, eller var det i Fælledparken? Altså, det er hun blevet fortørnet over. Altså, fordi jeg tænker, at hun har været forelsket, og hun ligesom føler, at hendes forhold bliver nedgjort. Arne kan høre, hvordan den afhøring har efterladt skam og vrede hos hans mor. At hun blev set ned på, ikke, og som en billig pige eller sådan noget den stil, ikke? Men samtidig har afhøringen måske også efterladt et vigtigt spor i jagten på hans far. For nu var han ved, at der har været en faderskabssag, at den danske stat også har forsøgt at finde ud af, hvem der er hans far. Så må der ligge nogle juridiske dokumenter et sted, og måske de oplysninger kan hjælpe ham til at finde Karl. Så her i 1995 kontakter Arne arkiverne for at se sin faderskabssag, men han får afslag. Og jeg bliver jo så rasende simpelthen, da jeg får afslag fra arkiverne, fordi jeg finder det urimeligt. Altså, jeg føler, at jeg er en part i en faderskabssag, ikke? Det drejer sig jo om mig og min biologiske far, ikke? Arkivmyndighederne skriver endda, at der slet ikke findes en sag på Arne. Så ringer jeg op. Men Arne tror ikke på dem. Og jeg mente, at jeg havde oplysning om, at der skulle foreligge en sag. Så han ringer til den embedskvinde, der har givet ham afslag, og presser på. Og samtalen udvikler sig til et skænderi. Og jeg bliver ved med at appellere til hende og komme med ting, for at få hende til at sige noget. Og så tager samtalen pludselig en drejning. Og til sidst bliver hun så vred, så hun siger, at hvis der findes en sag i mit tilfælde, så skulle hun sørge for, at jeg aldrig får adgang til den. Der fik jeg syn for savn. Fordi du tænker,
det her betyder, at der er et eller andet? Ja, selvfølgelig. Det er da klart, at når man lyver, så er det fordi, man har noget at skjule. Ikke? Og det er her, det går op for Arne, at det her handler om noget meget større. For i sin jagt på faderskabssagen får han kontakt til Bjarne, der også leder efter sin far, der skulle have været tysk soldat. Bjarne fortæller mig, at Civilretsdirektoratet, de lyver direkte ham op i ansigtet. Og Bjarne kan heller ikke få sin faderskabssag ud af arkiverne. Påstår, at der ikke findes noget. Arne ved ikke, hvorfor staten ikke vil ud med de her sager. Men han har ikke tænkt sig at lade sig stoppe i jagten på Karl. Så tænker jeg, at vi laver en forening og lægger pres på myndighederne. Jeg kommer faktisk også i tanke om her til morgen, at noget af det første, Arne han sagde til mig den aften, jeg lærte ham at kende, der fortalte han faktisk, at han ikke havde nogen far, han havde prøvet at spørge om det. Er det rigtigt? Ja. Imens alt det her står på, er Arne gift med Anne Mette, eller Plus, som alle kalder hende, min kærestes mor og Arnes ekskone. Jeg vågnede op i morges og tænkte, det tror jeg, han fortalte mig meget, meget, meget tidligt. Hun har kendt til Arnes hemmelige far, siden hun møder ham i starten af 80'erne. Men de første år, de er sammen, er det ikke så meget det, der fylder. Men så bliver han virkelig passioneret i det her med at skulle ind i de arkiver. Altså, man fornemmer hurtigt, at der er et eller andet, der kommer helt op at køre for ham. Og så sker der sådan nogle ting løbende. Min kæreste Melde er på det her tidspunkt 5-6 år gammel. Altså, vi bor i den her sådan relativt store villa, murstensvilla. Og det, han husker fra alt det her, handler mere om ændringerne derhjemme, end den store jagt på Karl. I første sals etage består egentlig udelukkende af et stort køkken og en stor stue, og så et værelse. Og det værelse har været mig og min brors legeværelse, for så kan vi fræse rundt og lege derinde, mens mine forældre laver mad lige ved siden af. Ikke? Og på det her tidspunkt, så bliver det lavet om til kontor i stedet. Der kommer en masse sådan nogle store arkivskabe ind i stedet. Et meget stort sådan skrivebord. Der er fucking arkivalier over det, altså sådan papirer over det hele. Bøger om 2. verdenskrig. Artikler, arkivalier. Alt muligt, hvad der er skrevet på det her tidspunkt. Alt muligt pis og lort, han har i dem. Altså. Og jeg har også støvet rigtig mange bøger. Jeg flyttede dem, når jeg skulle støvsuge og stabler. Så vores hjem har nogle gange i perioder været altså stabler af bøger, stabler af papirer. Så der sidder min far rigtig meget. Og så begynder jeg at læse om alle de her ting, ikke? Arne finder ud af, at der er mange flere som ham og Bjarne. Det, man kalder krigsbørn. Man regnede med, at der var født 5-6.000 børn med tyske fædre, ikke? Hvor moren er en del af den danske besatte befolkning, og faren en del af den tyske besættelsesmagt. Men fordi det har været så fortiet og skamfuldt, er de andre krigsbørn svære at finde frem til. Det første år, der vi havde dannet foreningen, der var vi jo 3 mennesker, der mødtes, ikke? Men så får Arne en idé. Og så havde jeg besluttet at skrive en artikel til en avis, en kronik. Og så kommer den der, jeg tror det er den 3. maj 1997. Den hedder Født som utyske. Og der begynder folk jo at ringe hjem, og der er jo tit, at hvor jeg har været alene hjemme, så har jeg stået med mange af de her folk, der har grædt. Folk, der først lige har fundet ud af, at de er børn af en dansk kvinde og en tysk soldat, og nogen har stået og ryddet op efter deres mødre, der er døde, og står lige pludselig med en fødselsattest, hvor der står en anden mand end ham, de altid har troet, der har været deres far. Men de ringer hjem til jer? Ja, de ringer hjem til os, og har grædt og grædt. Det var jo sådan, i starten, der var det hemmeligt at være medlem. Jeg måtte ikke sende lister ud med navne på nogle af de andre. Der var jo nogle af dem, der ikke engang havde fortalt det til deres kone. Altså, de blev medlem af foreningen, men altså, deres
Konen skulle ikke vide noget om det. Det er i arbejdet med foreningen, at Arne mærker, hvordan mødrenes skam ofte er gået i arv til børnene. Peget på som en bestart unge der, ikke? Og hvor tabubelagt det har været for mange. Nazi-yngel, eller hvad folk måske havde kunne finde på at sige, ikke? Og så nogle ting har jeg overhovedet ikke oplevet i min barndom, vel? Jeg har ikke haft et eneste antydning af noget. Og på den måde har løgnen jo beskyttet mig fuldstændig i min barndom, ikke, for nogle former for chikanerier, eller mine egne tanker vendt mod mig selv, eller sådan noget, ikke? Var min far en ond nazist, der slog jøder ihjel, og sådan noget, ikke? Altså sådan nogle tanker har jeg været fuldstændig befriet for, ikke? Det er jo først, da mine kusiner påstår, at min far var tysk soldat, at jeg lige pludselig bliver ramt af sådan en form for skamfølelse, eller sådan en overføring, ikke? Lige pludselig står jeg her og skal stå til ansvar for min fars handlinger, selvom jeg ikke har en kæft med det at gøre, ikke? Altså kan man sige, at der er også et eller andet, hvor den der tavshed, eller som du siger, det er blevet løjet for, altså at det også begynder at ændre karakter til, at der er noget, hvor du forstår, hvorfor hun har gjort, som hun har gjort. Ja. Det hænger sammen. Det er klart, at hun har gjort det for at dels beskytte mig, og dels beskytte sig selv, ikke? Men har du på en måde også tilgivet hende? Det gjorde jeg allerede, mens hun levede, og sagde til hende, ikke? Altså det... Sagde du det til hende? Ja. Hvad sagde du? Ja, hvad sagde jeg? Jeg tror ikke, jeg sagde så meget andet, end vi bare gav hinanden et kram. Altså, hvis du siger, du ligesom også sådan hurtigt tilgiver hende, når I finder hinanden. Mm. Altså, du retter vel mere så vreden mod myndighederne? Ja, det kan man sige. Fordi jeg siger, at hvis vi vil videre med det her, så er vi nødt til at få adgang til faderskabssagerne. Så får vi de bedste oplysninger. Altså, hvis jeg skriver til ministeriet, så griner de bare. Men hvis vi lige pludselig er 100, 200, 300 mennesker, der skriver. Og det blev vi jo i løbet af de næste få år, blev vi over 400 medlemmer, ikke? Jeg tror, vendingen var, at min far leder efter sin far. Det var vendingen, som ligesom blev brugt til det her projekt. Som jo hurtigt blev til, at han ikke ledte efter sin egen far, men at han i stedet leder en forening, der leder efter deres fædre. Altså Arne og jeg snakker jo sammen, og han fortæller mig jo alting. Alt, hvad Arne finder ud af om sin mor, fortæller han videre til sin lille søster, Birgit. Og jeg er jo også rystet, fordi jeg tænker, jamen, hvad har hun gjort, ikke? Hvad har hun lavet? Har hun virkelig været? Hold da op. Birgit har en anden far, men fra sidelinjen kan hun se, hvordan arbejdet med foreningen... Han fordyber sig jo fuldstændig vildt i det, ikke? Og kampen for at lukke arkiverne op nu griber om sig. Jeg kan sådan set godt forstå hele hans tankegang og hans iver for at få det her op at stå, ikke? Og få det blotlagt. Altså, Smaren sagde, nu har der været hemmeligheder nok. Jeg er færdig med, at der bliver åbnet nu, ikke? Så. Han begynder at komme med i nogle radioudsendelser, tror jeg. Ja, det var jo et chok, kan man sige, fordi jeg troede, at min mor talte sandt. Fra foreningen bliver dannet i 96, og over de næste 2 år er Arne flere gange i medierne for at forsøge at lægge pres på myndighederne. En tysk soldat som far, er gud, det kunne vel være værre, men det kunne det åbenbart ikke dengang. Han har også været med i fjernsynet et par gange. 50.000 cirka unge danske kvinder fraterniserede med fjenden under 2. verdenskrig. Jeg tror, vi var 7-8 personer derinde. En stor del af de her kvinder, som fik børn med de tyske soldater, de blev offentligt hængt ud efter befrielsen. De skulle skamme sig, skulle de. Udover Arne og et par af de andre krigsbørn, så sidder der også flere gamle modstandsfolk og andre, der kan huske krigen blandt publikum. Og det gjorde de også. De gjorde det så meget, at de gav skammen videre i arv til deres børn. Og det er via dem, at Arne på egen krop mærker foragten for deres mødre. Mit pragtfulde publikum her i dag, de her tyskerpiger, havde de grund til at skamme sig? Ja, det havde de vel egentlig nok. Altså, der er noget, der hedder moral. Mm-hmm. Og de piger, der gjorde det der, og hvor manden forsvandt, og de vidste ikke, hvem han var, de var landsforrædere på en måde. Var de ikke også det? Jo, synes jeg. Det, at jeg kan se, at der er mennesker, der stadigvæk tænker sådan. Som rent der sker landsforræderi.
det var svært at kapere. Jeg blev sådan ret mundlam over, at man kunne have de holdninger i dag. Var det fordi, de kommer 2 jeres kvinder? Nej, bestemt nej. At man ligesom ikke kunne forsone sig med, og ligesom kunne tænke, jamen, mennesker mødes, og sød musik opstår i hjerterne, ikke? Arne, du er formand for Foreningen Tyskerbørn. Hvad synes du om det her? Jeg ved, at din mor er jo stadig i live, ikke? Jo. Men hun har heller ikke lyst til at være her i dag, for eksempel. Nej, det tror jeg ikke, der er nogen af mødrene, der har lyst til. Altså efter det her, så går Arne jo så ligesom, hvad kan man sige, ud og begynder at tale meget højt om det. Ja. Hvordan påvirker det ligesom jer og familien? Og Jeg synes, det var rigtig svært på den måde, at man netop ikke kunne snakke med min mor om det, hvor jeg sagde nogle gange til hende, mor, har du set Arne, han var i fjernsynet i går? Jeg har set det. Og så bliver der ikke talt mere om det, vel? Selvom jeg så sagde, jamen, hvad synes du om udsendelsen? Den gider jeg ikke snakke om, sagde hun så. Og hvor jeg flere gange sagde, Arne har en artikel i, ja, jeg har set den, sagde hun så, hun vidste det hver gang, ikke? Så jeg kan huske, at alt det her med Arne går rigtig meget i gang. Der kan jeg huske, at jeg står og vasker op med hende en dag, og han sidder inde i køkkenet, og jeg ved faktisk ikke, om der kører et eller andet omkring Tyskerbørn i fjernsynet eller radioen eller sådan noget. Eller han siger et eller andet. Og så kan jeg bare huske, hun sukker. Og ser sådan helt træt ud. Er der nogle tyskerpiger til stede her i aften? Og så tror jeg faktisk også, jeg siger, han kan ikke lade det ligge. Nej, det er der ikke, og det vidste jeg også godt. Det sidder stadigvæk så dybt i dem, selvom det er så mange år siden, at de ikke havde lyst til at komme og deltage i aften. Altså forestil dig at gå og have noget inden i sig, som man ikke deler med nogen. Og så lige pludselig så folder ens allerhemmeligste liv. Det folder sig lige pludselig ud for åben skærm. Hun var ikke nogen sart dame, men lige her, der var hun ramt. Som om det aldrig fik en ende. Vi dannede foreningen i 96, og hun døde så i august 98, ikke? 2 år efter, ikke? Altså hun kommenterer aldrig på, at du for eksempel på en eller anden måde, når du fortæller din historie, så kommer folk måske også til at vide noget om hende. Det er aldrig noget at tale om. Men det kritiserede hun mig aldrig for. Men hvad hedder det? Der er ingen tvivl om, at min mor og hendes 2 af hendes søstre snakkede en del sammen om det, jeg havde gjort, ikke? Men min søster sagde, at hun havde hørt en af mine mostre sige, da min mor døde, at det var Arne, der havde slået hende ihjel. Altså, det var det, de sagde? Til min søster. Det ved jeg så ikke, om det gjorde. Det tror jeg så ikke, fordi så var det jo hendes eget valg i hvert fald. Hun vidste jo, at hun kunne få skuldrene ned, hvis hun bare åbnede op og fortalte ikke noget mere. Så tror jeg, hun ville have haft et lettere liv. Som sagt dør Lili i august 98. Et år efter hendes død lykkedes det endelig Arne og foreningen at få myndighederne til at lukke arkiverne op. Efter at vi havde mast på i 3 år, ikke? Det viser sig, at krigsbørnene hele tiden burde have haft adgang til deres faderskabssager ifølge retsplejeloven. Det erkender myndighederne her og beklager efterfølgende til Arne og de andre krigsbørn. Efter alt det sidder Arne endelig med sin egen faderskabssag i hænderne. Her har vi udskrift af dombogen. Papirer, der måske rummer sandheden om hans fars identitet. Når jeg får de her ting, så bekræfter det jo fuldstændig det, min mor har fortalt mig i sit brev. Der var en meget smuk jugoslav, der hed Karl. Udover at alt andet passer. Han kom fra det nordlige Jugoslavien. Og der står... at Karl er krigsfange og jugoslav. Jeg mener at erindre, at byen hed sådan noget som Smelak. Så står der i faderskabssagen en ny og meget vigtig oplysning.
mod tysk krigsfange, formentlig jugoslavisk statsborger Karl Smelak. At Karl har efternavnet Smelak. C-H-M-E-L-A-K. Han er altså ikke fra byen Smelak, som Lili huskede det i sit brev. Han hedder det. Til kendes for ret, sagsøgte tysk krigsfange, formentlig jugoslavisk statsborger Karl Smelak, eller hvis han er død, hans bo bør være bidragspligtig til sagsøgerinden, og det er hende den 22. november 1945 uden for ægteskab fødte barn. Sådan. Nu da Arne endelig har et fuldt navn på Karl, griber eftersøgningen om sig. Jamen, så skriver jeg til en masse tyske arkiver. Altså først og fremmest til det, der hedder Deutsche Dienststelle i Berlin. Og min far begynder at bruge en hulens masse tid på at sidde om aftenerne inde i det her kontor. Så skriver jeg over til masser af andre arkiver. Han kontakter arkiver over hele verden. I Østrig og Tjekkoslovakiet og til Sverige. Så vi får en computer, som min far kan skrive breve først, som han kan printe på sin Citizen-printer, der larmer som et ondt år. Jeg skriver til USA. Jeg tænkte, det må findes et eller andet sted, det her navn. Der er faktisk et par gange, hvor Arne tror, at han måske endelig har fundet sin familie. Så Skodaen bliver pakket der. Og Malte ryger ind på bagsædet af bilen. Og så stryger vi afsted. Sommerferierne bliver nemlig ofte brugt på at køre til Sverige eller Slovenien eller andre steder, hvor Malte, Arne og Plus besøger fremmede mennesker. Nogle relativt tilfældige mennesker, der også havde en ukendt far fra Balkan. Hører deres historier og kigger på deres familiefotos af mænd. Så går der jo sport i at prøve at sammenligne dem med min fars fjes. Ligner de hinanden? Der måske kunne være far til Arne. Og lige pludselig kan man se nogle ligheder, og lige pludselig så kan man ikke se det alligevel. Det er jo meget, meget mærkelig oplevelse, ikke? Der er ligesom ikke sådan en smoking gun, en eller anden kroget karakteristisk næse eller noget. Men hver gang kører Skodaen, Arne og familien hjem igen uden svar. Jeg kan bare huske alle de der skuffelser. Altså virkelig sådan en skuffelse fra, at man flere gange tror, at nu er den der. Så er den der ikke. Der er ikke noget, der lykkes. Altså alt løber ud i sandet. Jeg tror ikke, han ved, hvor han skal vende sig hen. Altså de tyske arkiver, jeg tror, han prøver alt muligt. Tiden går jo så mest med i den her krigsbarnsforening med at hjælpe andre med at finde deres familier. Men jeg må jo så se i øjnene, at det åbenbart ikke kan lykkes i mit tilfælde, ikke? Så i stedet for at jage sin egen far, fokuserer Arne på at hjælpe de andre krigsbørn. Jeg har i hvert fald hjulpet op mod 1000 mennesker, så jeg havde delt mig travlt. Han søger i arkiverne, læser deres faderskabssager, oversætter fra tysk, skriver til alverdens myndigheder på deres vegne. Min far har på det tidspunkt fået en tysk telefonbog på en CD, og det blev hans kæreste eje. Alt sammen for at finde andres fædre. Så kan han finde adresser på mere end 60 millioner tyskere eller et eller andet, ikke? Og så kunne man slå op på en eller anden Herr Schmidt i Mecklenburg, et eller andet Nordrhein-Westfalen. Han forsvinder mere og mere ind i det arbejde, og det æder al hans tid. Altså, du sagde der, at din far bruger sådan weekenderne på at sidde og læse i arkiverne. Ja, og aftener tit også. Altså, efter man har spist aftensmad, så sætter han sig som regel ind og sidder og roder et par timer med det. Det er hver gang han har tid. Eller om eftermiddagen, når han er kommet hjem fra hver gang han har tid. Arbejde. Det er ikke så tit, man er taget i skoven med min far. Søndag eftermiddag, når der ikke var andet at lave. Han havde noget at lave, ikke? Så var det med min mor. Det kom jo til at gå ud over vores samvær. Jeg havde ikke tid, fordi jeg skulle noget andet, ikke? Og det er da klart, at min kone der blev efterhånden træt af, at jeg hellere ville, eller jeg ville noget andet, ikke? Og sådan er det jo, når man tager nogle valg, ikke? Men det var vigtigt for mig. Det gik selvfølgelig mest ud over mine 2 yngste sønner der, ikke? Fordi tiden gik jo fra dem. Det er klart, de har jo mistet noget fartid der, ikke? Men der er jo et eller andet lidt ironisk over, at du kommer til at bruge så meget tid på at finde din egen far,
at som du selv siger, så går der noget tid fra at være sammen med dine børn? Ja. At mens jeg løber rundt og leder efter min egen far, så mister jeg måske mine børn måske deres far, ikke? Altså på den måde, ikke? Fordi han er optaget af det. Men det er jo noget, jeg har sagt rigtig mange gange, da jeg ikke kunne se mig ud af det. Du har børn selv. Altså, det har jeg jo sagt flere gange, da vi var gift. Det var tit noget, der gjorde mig rigtig vred, det der, og også ked af det, at han var så fængslet af det. Altså, det var en form for besættelse. Og det var en besættelse for ham til sidst at lede og finde og søge. Så der røg lige et ægteskab på det også. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. I hvert fald så endte det med, at vi blev skilt, ikke? Hele den her familiehistorie bliver en del af mit liv i 2012, da jeg bliver kærester med Malte, Arnes søn. Hallo. Mikrofonen virker. Min nye svigerfar er stadig besat af alt det her. Ja, jeg vil gerne byde jer alle sammen velkommen til landsmødet her. Og fordi jeg lige har startet med at lave radio, det er jo Arnes svigerdatter. Det ved jeg godt. Ja. begynder jeg at følge ham for at optage. Hvad får I ud af at komme her i foreningen? At vi kan tale om alt. Jeg er med til Krigsbarnsforeningens årsmøde i 2013. Om alle de forfærdelige ting, vi også har været udsat for som børn. Den der ondskab, eller hvad skal man sige. Hvor det går op for mig, hvor meget Arnes arbejde har betydet. Og det er jo så Arne. Han har jo været fantastisk engageret i de her ting, og hjulpet så mange til at finde deres rødder. Også fordi han kunne jo gå ind i arkiverne som den eneste og kunne finde de ting. Har Arne også været inde over begge jeres? Ja, det har han. Ja, jeg tror, han har været inde over de allerfleste. Ja. Altså Karl Smelak og jeg er også med til foredrag, Arne holder. Også til myndigheder i Sverige og Norge, Canada og USA og så videre. Men alt sammen forgæves. Jeg skal lige spørge dig om noget. Man har en mistanke om, at man har noget tyskerforbindelse. Og jeg ser, hvordan fremmede kommer op til ham i pausen og indtrængende beder om hjælp. Jeg har kun en mistanke. Ja. Fordi hun var ikke til at rive noget ud af. Det kender vi. Hun har ikke lyst til at spørge. Det kender vi. Men så det der. Og hvordan han, selvom han nu er pensionist, bruger ufattelig meget tid på det her. Og fungerer som en form for ekspert i tyskerbørns sager. Og måske har han været med til at indtage Polen. Okay. Det er spændende. Og når man lige har siddet og set alt det der om Auschwitz her den anden dag. Ja. Jamen for helvede, hvis han har været med til det lort. Det samme kan jo være tilfældet med min far. Ja. Det kan man jo ikke vide noget om. Det kan man ikke. Alt det bliver min indgang til at lære min svigerfar at kende. Vi kommer ret tæt på hinanden i løbet af de her optagelser. Malte synes, at historien nu begynder at fylde lidt meget igen. Fordi jeg tager med til alle de her ting og spørger ind, når vi ser Arne. Sådan et eller andet sted kunne han jo også bare have smidt det ud og været sådan noget, skide være med det. Eller sådan, altså, hvad fanden rykker det, manden død og borte? Selvfølgelig er han det, og hvis han ikke var, havde han været 20 gammel og dement. Altså, og han driller mig med, at jeg også er blevet besat af tanken om Karl Smelak. Det er jo pisselig meget på alle tænkelige måder, på sin vis, hvem Karl Smelak var. Et navn, der på det her tidspunkt nærmest er en familieanekdote. Og hvor i verden han befandt sig. Altså, han har bare leveret en lille smule sæd. Et uløst mysterium, der spøger. Men det er det ikke, vel? Men så sker der pludselig noget. Altså, jeg havde så at sige opgivet det på det tidspunkt. I sommeren 2013 hører Arne om et særligt arkiv. Har du henvendt dig til det, der hedder Kirchlicher Suchdienst? Han skriver til dem. Og så går der jo ikke mere end 14 dage, 3 uger, så får jeg svar tilbage. Og de fandt jo så ud af, at der i den her lille by i den nuværende Kroatien på grænsen til Ungarn, ligger en by, Donji Miholjak, og i 30'erne og 40'erne og 50'erne lå der et konditori i den by, der hed Smelak. Stavet på samme måde som i faderskabssagen. CHMELAK.
Så skrev de så samtidig, at fra den by kom der også en ung mand, først i 20'erne, der hed Karl Schmelak, men navnet blev stavet TSCH. I de tyske arkiver er navnet stavet anderledes. Ja, med T. TSCH-MELAK. Schmelak. Det er derfor, Arne aldrig har kunne finde Karl Schmelak. Navnet har været stavet forskelligt. Arne går på nettet og søger på det nye efternavn, og kommer via Facebook i kontakt med en Stefan Schmelak. Og så skriver jeg sammen med Stefan, og han skriver, at han kender så at sige alle Schmelaker, og de stammer alle sammen fra Don Jimmy Holjak. Men han har aldrig hørt om denne her Karl Schmelak. Stefan bliver optaget af sagen og tilbyder Arne at køre til byen og spørge familien om den her Karl. Dagen efter tikker der en besked ind fra Stefan på Facebook. Jeg er på besøg hos Alois Schmelak i Don Jimmy Holjak. Jeg har fundet din familie. Alois er Karls lillebror, altså Arnes onkel. Og han kan fortælle, at Karl desværre er død i 98. Altså, min far så siger, skal du med til Kroatien? Til det her, sådan, selvfølgelig. Hvad skal jeg, der er vigtigere? Now it's recording. So now it's recording on the hard disk. Og fordi jeg er kærestet med Melde, giver jeg dem en optager med på turen til Don Jimmy Holjak. So if you talk into it, it will record it. Jeg kommer ned og kommer ind i et eller andet røvtilfældigt hus i Østeuropa. Og så og så sætter man sig ned og bliver budt noget sprut. Så møder jeg så altså min onkel og hans kone. Deres børn sidder ved siden af, ikke? Vi sidder der om et stort pølsebord, eller sådan noget af den stil, ikke? Med ost og pølser og øl og så videre, ikke? Og det var jo meget venlige mennesker. Og så bliver der vist billeder frem, eller der det et eller andet sted, de der billeder, der ligesom har været hele formålet med det hele, ikke? Og se, hvem er Karl Schmelak? Hvor er han? Hvad var han? Hvad er det her for et sted? Hvor kom det fra? Hvad hele det der? Og det er her, at alle brikkerne, Lillis ophold på den tyske kaserne, den ulykkelige afsked i krigens afsluttende kaos, og så den akavede familiefestfrokost, falder på plads. For i en blanding af samtaler med Karls familie, og så dokumenter, som Arne endelig kan finde nu, hvor han har det rigtige efternavn, kan Karls historie endelig blive fortalt. Karls kroatiske navn er Dragutin, altså Drago i familien. Og han er født her i byen i 1925 som søn af den lokale konditor. Og her går krigen ikke ubemærket forbi. Hans far, Franjo Schmelak, bliver allerede i starten af 40'erne indkaldt til den tyske hær og sendt til Østfronten. Og det er her, at detaljen om, at Karl, ifølge Lili, kun havde 9 fingre, bliver vigtig. Yes, Drago shoots in the finger because he wants to go in the Russian front. Det var fordi, da han fyldte 18 år i 43, der skulle han jo så være soldat. Og da kroaterne samarbejdede med nazisterne, så var der en risiko for, at han ville ryge ind i Waffen-SS. Så han skød en finger af. Simpelthen. Og det gjorde han, inden han kom ind som soldat. For ellers var han blevet henrettet formentlig, ikke? Den tanke, at han aktivt bare skudt en finger af, det synes jeg er fantastisk. Det er sådan en viden om en handlekraft, som jeg godt kan lide. Så kunne han jo ikke sendes til fronten. Karl bliver derfor i stedet tvangsarbejder for ordenspolitiet. En del af SS. Så min mor sagde, for at redde livet, blev tvunget til at arbejde for tyskerne. På 2 forskellige lazaretter i først Polen og siden Tyskland.
do you know where Drago meet your mother? Yeah, I know. How meet? Indtil han så ender i København, hvor han så møder Lili og bliver far til Arne. Drago se javio iz Libeka. Iz Libeka je otišao za Men i 1945, efter Nazi-Tysklands sammenbrud, må han forlade Danmark og ender i en flygtningelejr i Lübeck. Can you ask Alois if Drago had returned to Croatia or Yugoslavia, would he have had problems with the government or with Tito? Or, Yes. Men Karl er bange for at blive sendt tilbage til Kroatien, efter at have deltaget i krigen på Tysklands side. Ved kapitulationen så slog Tito og hans partisaner, de slog tusindvis af mennesker ihjel. Josef Tito er den nye kommunistiske leder, og der er kontant afregning for alle. Som de mente var på den forkerte side. Mødre, fædre og børn. Der har bare den mindste form for forbindelse til nazisterne. Og i den forbindelse er min farfar forsvundet. Franjo Smelak. And then after the war, he was living... Ifølge dokumenterne ender Karl med at være i flere forskellige flygtningelejre i Flensborg, Glückstadt og Lübeck. He probably met Irena Smolenska in Flensburg. I en af dem møder han Irena Smolenska, en polsk kvinde, der også har været tvangsarbejder for tyskerne. And they married in 48. Og de to gifter sig i 48. And they lived in Lübeck until 56 and the immigration. Karl og Irena emigrerer til Canada i 56. De havde jo købt hus, og de havde bil, og de sendte gaver tilbage til familien i Kroatien, ikke? Altså på en måde er det dejligt at ligesom finde ud af, at han bare var en ganske almindelig person, som måske har været vidne til nogle ubehagelige ting. Turen til Kroatien slutter med 2 vigtige ting. Den ene er, at Arne laver en DNA-test med sin onkel Alois. Så sætter så en vatpind ind på gummerne og drejer rundt, ikke? Og den viser, at de 2 med sikkerhed er i familie. Den sidste dag, der kom Alois, han kom med nogle fotografier. Den anden ting er, at Arne får et foto af Karl. Det er taget på hans 18-års fødselsdag, og der synes jeg, at der er en del lighed. Så føler jeg lige pludselig, hvad skal jeg sige, genkendelse. Det mest forfærdelige, det er jo, da Arne endelig langt om længe finder frem til, hvem hans far er. Der viser det sig, at han er død i 98, hvor min mor også er død. Og hvis han havde fået det at vide før, så havde han jo haft mulighed for at kontakte ham. Så det er jo spild af mange ting, ikke? Og i dag er det jo underligt at finde ud af, at i arkivet Arolsen i Tyskland, der er han registreret som offer for nazismen. Min mor var jo så offer for de danske myndigheder. Det er så noget helt andet, ikke? Men altså hele det spil er jo meget mærkeligt kompliceret. Efter turen til Kroatien er det som om, der er faldet ro på alt det her. Og så alligevel. Hallo? Malte? Det er Fringer, ja. Hallo, ja. I 2022 er Birgit, Arne, Malte og jeg på den tyske ambassade. Her får Arne nemlig tildelt den tyske orden, Verdienstkreuz am Bande, for sit kæmpe arbejde i Krigsbarnsforeningen. Arne Øland, meine sehr geehrten Damen und Herren. Det synes jeg, der var flot. Selvom han siger, at man hænger kun medaljer på idioter. Så ville han alligevel gerne til sidst, efter at være blevet presset flere gange. Og det er som om afstanden til det skete har en betydning for, hvordan den her familiehistorie bliver set i dag. Altså, vil du selv sige, at du har fået sådan en større forståelse for din far, og det han har brugt sin tid på? Tror du, man kan sige det? Ja, det tror jeg godt, man kan. Ja, altså, men ja. Følelsen af uret. Det tror jeg, at vi er nogle stykker, der ham sådan nær, der forstår, ikke? Min faster forstår det også. Hvad det er for en
kamp, han har gang i. Min mor forstår det også. Det har været svært som familie, synes jeg, men det er også noget, der gør, at man stadigvæk har en tilknytning til hinanden. Det er, at jeg har dyb respekt for, hvad han har lavet. Altså, hvor mange mennesker han har gjort glade. At, så er det jo også en far, man kan være stolt af. Deutschland ehrt Arne Öland mit der Verleihung des Verdienstkreuzes am Bande des Verdienstordens der Bundesrepublik Deutschland. Hele historien om Lili og om Karl, og hvordan en løgn eller hemmelighed, der var ment som en beskyttelse, kom til at påvirke en familie i flere generationer, er vild at tænke på. Især da vi, altså Melde og jeg, bliver forældre til en lille dreng. Så, ja. Ivan. Skal vi se mor fotografere? Det her er en optagelse af første gang Arne møder ham. Er I lige møder hinanden? Hvad siger du? Ja, er de lige møder hinanden? Ja. Ivan er Lili og Karls oldebarn. Og første generation, der kommer til at kende hele historien om sit ophav fra fødslen, siden de to. Hvordan er det, du synes, han ligner Malte? Er det sådan næsen, eller hvad? Det er noget omkring munden og næsen, tror jeg. Og jeg tror, at det Arne gør her, er noget, vi alle instinktivt gør. Leder efter familieligheder. Jeg kan ikke rigtig sige det. Hvis du bagefter kigger på det der oppe på festhavlen, hvor jeg sidder over på min mor. De træk og væremåder, hvor vi kan se os selv i hinanden på tværs af generationer. Fordi det er så vigtigt for os at forstå, hvem og hvad vi kommer fra. Det er mest til noget. Fra da du var lille, helt lille selvfølgelig, ikke? Ikke bare for at kende sandheden om fortiden, men for at føle, at vi kender sandheden om os selv. Så, ja, nu synes jeg, du ligner igen.